Shalom, salam, peace, fred. Det er netop det, vi alle sammen er samlet om her i dag. Det er det, vi håber om, og det er det, vi beder om. Daglige raketangreb. Og endelig, mine venner, siger professionaliteten heller intet om forskellen på terrorister, som bevidst går efter at dræbe så mange civile som muligt, og på soldater, hvis første bud det er at undgå at dræbe civile. Sluttelig for en fredelig sameksistens mellem israelere og palæstinensere, og det er jo det, vi her til stede alle sammen ønsker. Shabbat Shalom. Shalom, Bimrama, Hu Yase Shalom Aleinu, Galako Yisrael, Ve'yemardu, Amen, Ose Shalom, Bimrama, Hu Yase Shalom. Vi er ikke samlet her i dag for at fejre noget, har ingen festtaler, har ingen kampråb om død over nogen som helst. Det her er ikke en demonstration for krig. Det her er en demonstration for fred og sameksistens. Og det eneste jeg og alle os, der er her i dag, ønsker er fred for både israelere og palæstinenser. Det behøver ikke at være nogen varm og broderlig fred. Vi vil godt nøjes med en kold fred. Bare fred. Og når det er sagt, så er jeg jo glad og stolt for, at jeg er dansker. Og jeg har et politi, der møder op for at sikre mig min grundlovssikrede ret til at stå og sige det, jeg mener. Så tusind tak til politiet.